Vi skal fortsætte den her undersøgelse af Johannes evangeliet i dag. Og vi skal fortsætte også lidt i samme spor. Jeg har prøvet at sige flere gange, at Johannes evangeliet hænger på mange måder sammen. Der er nogle temaer, der sådan går på tværs. Vi så på kærlighed som et tema, Johannes han virkelig er optaget af at vise på forskellige måder. Så meget det bliver hans egen identitet. Han kalder sig den elskede disciple. Vi har set på, hvad Jesus han siger om sig selv i sine jeg er-ord. Jeg er livets brød. Jeg er opstandelsen og livet. Jeg er vejen, sandheden og livet osv. Og så er det så det her med underne eller tegnene, som Johannes han kalder det. I de tre andre evangelier, vi har i det nye testamente, der bliver det kaldt mægtige gerninger eller under, når Jesus han gør et eller andet, som er overnaturligt. Når han helbreder, eller når han bespiser 5.000 mænd plus koner og børn med to fisk og fem brød. Men Johannes han kalder det for tegn. Og når vi ser det i sammenhæng med det, som er Johannes' formålsparagraf, han har sagt i hans evangelium, det som står i Johannes 20:31, hvor han ligesom er ved at runde af, siger han, men dette er skrevet for, at de skal tro, at Jesus er Kristus, Guds søn, og for at de, når I tror, skal have liv i hans navn. Man kan sige, det er ikke for tidligt, at vi får formålet frem, når vi nu har arbejdet med Johannes evangelie i snart 3 dage. Men jeg håber også, at der sådan er, når det er egentlig det her, Johannes han vil. Det handler om det her med troen og skabe tro. Det gjorde det for de mennesker, som Jesus han gik blandt det, som Johannes beskriver i sit evangelium. Det gjorde det for hans videre tjeneste som disciple, som apostel, som missionær. Og det er også relevant, henvendt til os. Det er også os, det skal skabe tro hos. Og jeg tænker, det på mange måder hænger fint sammen med det, som vi har set på de seneste dage. Vi talte om det her med forbindelsen mellem Gud Fader og Guds Søn. Hvordan det ligesom går igen, og det bliver nævnt flere gange, at Jesus udgår af faderen, og faderen har sendt sønnen. For at I skal tro, at Jesus er Kristus, Guds søn. Guds søn. Det er altså vigtigt, vi får det her med. Vigtigt for Johannes, det er vigtigt for vores tro. Kristi kærlighed. Kristi kærlighed viser sig ved, at Kristus kommer til verden for at skabe tro hos os. Kristi kærlighed viser sig og ønsker at skabe tro i os. I går talte vi lidt om den her Kristus-profil. Vi skulle have malet Kristus for vores øjne, og det fortsætter vi faktisk med i dag. Der er lige så vel som der er 7 jeg er-ord, så er der også 7 tegn i Johannes evangeliet. Vi skal ikke gennem dem alle sammen her i formiddag, bare rolig. Men der er 7 tegn, og Johannes han skrev til sidst, der kunne siges meget mere, der er meget mere at skrive, og verden kunne ikke rumme alle de bøger, som så ville være, hvis vi skulle beskrive alt, hvad Jesus har gjort. Så han har udvalgt 7 tegn, som skal være med til at tegne billedet af Kristus for os. Det første er brylluppet i Kana, hvor Jesus gør vand til vin. Det andet er helbredelsen af den kongelige embedsmands søn. Tredje er den lamme ved Bethesda dam, som bliver helbredt. Bespisning af de 5.000 mænd plus kvinder og børn. Vandringen på søen, hvor Jesus han går disciplene i møde på den oprørte Galileas sø. Helbredelsen af den blindfødte og opvækkelsen af den døde Lazarus. Når vi ser tegnene sammen med, og holder dem op med det her formål for Johannes evangeliet,
så ser vi, at de fortæller om Jesus. De peger på ham. De fortæller den her Jesus-historie. De tegner billedet af Kristus. Det gør de ved, at de bekræfter, at Jesus er opfyldelsen af det gamle testamentets profetier om den her Messias, der skulle komme. Jesus opfylder Messias-profetierne. Det er Messias-bekræftelser. De viser os noget om Jesu væsen, eller Guds væsen. Et væsen, som er fyldt af kærlighed. Et væsen, som ønsker at handle ind i menneskers liv. Et menneske, et væsen, som kærer sig om mennesker. Og så viser det hans guddommelighed. Det, at Jesus kan gøre det, som ligger uden for menneskelig evne, ligger uden for det, som er naturligt. Han gør det overnaturlige. Og det, vi gør nu, det er, at vi vil se på det første af de her tegn, brylluppet i Kana. Nu trænger vi til at komme lidt mere i dybden med en tekst. De sidste par morgener har vi sådan skøjtet mere på tværs. Nu skal vi i dybden med en tekst i dag. Og jeg har valgt brylluppet i Kana, fordi det er det første tegn, Jesus han gør. Og der er noget interessant i, hvordan han ligesom træder ind på den messianske scene, han har sagt. Og dermed på mange måder bliver der sådan lidt en model, eller sådan en ramme for også de andre tegn, som Jesus han gør. Men vi læser fra Johannes 2, vers 1-11. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea, og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op. Og Jesu mor sagde til ham, de har ikke mere vin. Jesus sagde til hende, hvad ved du mig, kvinde? Min time er endnu ikke kommet. Hans mor sagde til tjenerne, gør hvad som helst, han siger til jer. Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse, og rummet var 2-3 spande. Jesus sagde til dem, fyld karrene med vand, og de fyldte dem helt op. Og han sagde til dem, øs nu op og bær det hen til skafferen. Det gjorde de så. Men da skafferen havde smagt på vandet, der var blevet til vin, han vidste ikke, hvor det kom fra, men det vidste de tjenere, der havde øst vandet op. Kaldte han på brudgommen og sagde til ham, man sætter ellers den gode vin frem først, og når folk har drukket godt, så den ringer. Du har gemt den gode vin til nu. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea som begyndelsen på sine tegn og åbenbarede sin herlighed, og hans disciple troede på ham. I går talte jeg med en kvinde, der sidder hernede nu og strikker. Katrine, som fortalte om hendes farmor, som når man havde fået den sidste bid kage ind i munden, straks var klar med det næste fad, fordi man skulle endelig ikke gå sulten fra brug. Er det ikke rigtigt noget af den stil, Katrine? Ja. Det der med at blive nødet, det med at være optaget af, at gæsterne skal have det godt. Jeg tror, Katrines farmor ville være fuldstændig i panik, hvis det var hende, der havde været vært til det her bryllup, og pludselig var der ikke mere drik. Pludselig var der ikke mere vin. Og udover det sådan kan gå ud over ens husmoderlige stolthed, så var det faktisk sådan på den her tid, at man kunne faktisk blive anklaget, ikke bare sådan af de andre husmødre eller husfædre, men sådan altså nærmest blive retsforfulgt, fordi man ikke sørgede godt nok for sine gæster. Der var simpelthen noget juridisk på spil her. Det var også sådan omvendt, så kunne man faktisk også anklage gæsterne for at komme med for dårlige gaver. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig, man også kunne have i dag, når man holder fest, men det er ligesom glædet ud på et andet tidspunkt. Uanset hvad, der har i hvert fald været noget på spil her. Der har været en mere end sådan almindelig anspændt stemning, da folk begynder sådan at opdage, at vi har faktisk ikke mere vin tilbage, og festen er slet ikke slut endnu. Gommen her, han kunne virkelig få bagdelen på komedie på grund af det her.
ikke bare over for hans svigerfamilie og svigermor eller hvad det er, men sådan i det hele taget i den her landsby, hvor de boede, fordi han ikke sørger godt nok for sine gæster. Vi hører ikke rigtigt om Gorm. Det kunne være interessant sådan at have fået sådan et zoom ind. Bare om sad han og var i panik, eller havde han overhovedet opdaget det, så havde han bare været glad og festet og anede ikke, at der faktisk var en retssag på vej hen mod ham. Der er altså et eller andet på spil her. Der er ikke rigtig sådan handlet på det endnu. Det ligger sådan lidt, spændingen ligger sådan og duver i luften. Maria, Jesu mor, hun har opfanget, hvad der er sket. Det har måske at gøre med, at hun har været sådan forholdsvis tæt på den her familie, har måske været involveret på en eller anden måde i de forberedelser, der har været eller afholdelsen af festen. Hun forklarer Jesus, hvad det er, der er sket, der ikke er mere vin tilbage, og så beder hun ham om at gribe ind. Og egentlig er det en lille smule underligt, fordi det her, det er jo Jesu første tegn. Det vil sige, hun har ikke sådan været vant til, at han har gået og lavet tegn. Heller ikke, da han var barn derhjemme og løb rundt og sådan lige pludselig lavede alt muligt. Det gjorde han ikke. Han har ikke lavet tegn før nu. Men alligevel, så har Maria sådan en tillid til ham og siger, Jesus, der er et eller andet, du må gøre et eller andet nu. Det kan være, hun har tænkt, må det er nu, at Jesus, han skal træde ind på den her messianske scene. Han skal vise, hvem det er, han virkelig er. Hun har jo haft hele historien med sig. Gabriel, der kom og besøgte hende, fortalte hende, at hun skulle have det her barn, Jesus. Det, som hun har hørt Simeon og Anna sige i templet, dengang, da Jesus han var 8 dage gammel. Vismændene, englene, hyrderne, alle de ting, som skete omkring Jesu fødsel og Jesu barndom, besøget i templet, da Jesus var 12 år, hvor han bliver i templet, siger, at han skal være hos sin far. Der står de her ord gemte Maria i sit hjerte. Og hun må have gået og tænkt på, at nu er han omkring 30. Hvornår er det, at han ligesom træder ind i den her opgave, den tjeneste, som var hans, eller virkelig viser, hvem det er, han er, at han er Guds søn. Maria, hun viser på den måde, ved at hun henvender sig til Jesus, viser lidt om, hvad tro er. Hun tror på, at Jesus kan noget, er noget andet, end bare hendes almindelige søn, som hendes andre børn. Jesus, han er Guds søn. Jesus, han er guddommelig. Og så får vi også en lidt interessant sådan vejledning i bøn fra Maria her. Hun siger til ham, Jesus, der er ikke mere vin. Hun fremlægger problemet for ham. Hun siger ikke, men kunne du ikke gå hen og købe noget, eller kunne du ikke skaffe penge, så de kunne købe noget, eller et eller andet. Hun kom ikke med løsningsforslag. Hun fremlægger problemet, beder Jesus om at gribe ind, men gør ikke mere end det. Hun fremlægger det. Det er faktisk en god lektion i bøn, vi får her. Vi må lægge det frem for Jesus, som vi er bekymret over, som vi ikke selv kan finde ud af at navigere i, og så må han afgøre, og han må handle. Det er ikke os, der skal gøre det. Da Maria hun gør det her, da hun lægger problemerne frem for Jesus, så siger han, det er ikke nu, han skal handle. Min time er ikke kommet endnu, det udtryk bruger han. Til synligheden så er det meget tæt på den time, fordi kort tid efter, så gør han det. Men det er ikke nu. Det er ikke nu. Det her udtryk med en time, min time er ikke kommet endnu, det, hvis vi sådan følger det udtryk gennem Johannes evangeliet, så er det sådan med til at skabe en spænding. Det bygger op mod den sidste halvdel af Johannes evangeliet, som handler om Jesu korsfæstelse og død og tiden derop til. Der står flere gange, at hans time var endnu ikke kommet, eller min time er endnu ikke kommet. Og den blev ved med ikke at komme, den her time, før vi er hen ved Jesu død. Den time, som er Jesu time,
Det er der, da han skal fuldføre sin messianske gerning, da han skal dø på korset. Men den time er ikke kommet endnu. I det her tilfælde, hvor han så siger til Maria, min time er ikke kommet endnu, der handler det nok i første omgang om det her under, som ikke skal gøres endnu. Eller også så handler det om, når jeg nu træder ind i min messianske gerning, det er ikke noget, jeg gør, fordi jeg bliver presset til det af en mor, der har ambitioner på mine vegne, eller som utålmodig, eller andre menneskers ønske om, at nu skal du også træde ind. Nej, Jesus træder ind i sin messianske gerning i den time, Gud vil. For den gerning, Jesus skal stå i, hans opgave som messias, det træder ind i hans messianske rolle, det gør han, når Gud vil. For det er bund og grund Guds gerning, han skal gøre. Og det gør han så. Han gør det, når Gud vil, og det vil Gud nu. Så Jesus, han beder tjenerne om at fylde de her kar med vand. 6 store kar, som har kunnet rumme mellem 80 og 120 liter hver. Det vil sige, at vi har altså 480 eller 720 liter vand stående i 6 store kar her. Om lidt bliver det til vin. Skafferen, som er ham, der sådan har været ansvarlig for festen og sørget for, at tingene har glidet og fungeret med maden osv., han smager vandet, da det bliver øst op til ham. Og i det øjeblik, der er det blevet til vin. Tegnet, det er indtruffet. Tegnet er sket nu, og det gik jo egentlig lidt stille for sig. Vi læser ikke noget om, at der var en eller anden røgsky, eller puff, eller et eller andet trylleformular, eller noget af den stil. Tegnet, det er sket, da Jesus han ville det. Da Jesus han udvirker det, gør det ved de ord, eller ved de tanker, som har fået det her vand til at blive til vin. På den måde, der får vi også lidt et indblik i, hvordan er det Jesus han viser sin guddommelighed, viser at han er messias. Det er ikke det der store roadshow med en kæmpe scene og en fanskare og så videre, som pisker en stemning op. Jesus trænger bare lige så stille ind på scenen. Og de der indtryk af hans guddommelighed, de kommer sådan glimtvis. Kommer sådan, nå, det var da alligevel underligt, at Jesus han kunne gøre det her. Der er ikke så mange, der opdager det heller faktisk. Det foregår faktisk ret stille og roligt. Man kan nærmest tro, at han er vestjyde. Det er sådan lidt under radarhøjde. Sådan er det måske også, at vi som tider oplever Jesu guddommelighed. Sådan i glimt. Sådan lidt uden for det store og det vilde. Men måske mere i det små, i det daglige, der hvor vi også lidt kan forveksle det med så meget andet. Jesus viser sig ofte i det, som ikke ser ud af noget særligt, i det små, i det simple. I bund og grund er det udgangspunktet for hele Jesu, i det, at Jesus han kom til jorden. Han kom til jorden under simple forhold. Det ser aldrig ud af noget særligt. Måske er det også der, vi skal lede mest efter ham. I det simple, i det enkle. Hvor han viser sig, hvor vi får det der glimt af hans guddommelighed. Sprækker ind til hans messias identitet. Hvorfor er det her, Jesus han går ind i sin messianske rolle, eller i hvert fald viser, at han er messias? Kunne det lyde som sådan et rollespil, når jeg taler om på den måde? Han viser, at han er messias. Han viser, hvem det er, han er, når han gør det her under. Hvorfor gør han det ved et bryllup? Hvad er meningen til det? Det har været et velkendt billede, og er et velkendt billede fra det gamle testamente, at forholdet mellem Israel og Gud omtales som forholdet mellem en gom og en brud.
Gud er gommen, Israel er bruden. Det er et velkendt billede. Og som andre steder, vi har, som vi har set andre steder i Johannes evangeliet, så går Jesus ind og bruger de her gamle billeder, som jøderne har kendt for deres forhold mellem Gud, og bruger dem til at vise, nu er det ham, der er her, nu er det Messias, der er her. Jesus træder ind i det her billede, fordi nu er gommen her. Nu er Gud kommet til sin brud. Nu er festen klar til at begynde. Den der bryllupsfest. Jesus, han er kommet nu for at frelse. Messias, han er her. Den ventede Messias og frelser, han er her. Og nu er der grund til glæde, at det har været glædelige omstændigheder, sådan en bryllupsfest. Og Jesus ønsker at starte i glæden, for der er grund til glæde. Nu er gommen kommet, Messias er kommet. Så brylluppet er på mange måder et oplagt sted for Jesus at begynde hans gerning. For at træde ind i det her billede, og fordi glæden er som fortegn. Så det er interessant. Og så er der igen, ja, igen er der et billede her, Jesus træder ind i. Vi var også lidt inde på det i går, billedet med vinen. Vinen, som er udtryk for Israels folk, tales nogle steder i Gamle Testamentet, f.eks. i Hoseas 14:8. Der står der om vinplanten og Israels folk. At de, der bor i det skygge, skal dyrke korn på ny. De skal blomstre som vinstokken. Berømmes som vin fra Libanon. I Amos 9:14 står der, jeg vender mit folks skæbne. De skal genopbygge de forladte byer og bo i dem. De skal plante vingårde og drikke vinen. De skal anlægge haver og spise frugten. Zakarias 9:17 står der, hvor er det godt og skønt, kornet for de unge mænd og vinen de unge piger til at trives. Vinen, den er udtryk for noget godt, men også for noget nyt. Udtryk for en ny pagt, en ny begyndelse for Israels folk. Og nu begynder Jesus altså sin gerning. Nu begynder den nye pagt mellem Gud og hans folk. Så igen går Jesus altså ind i det her billede, som har været brugt om Israels folk, om glæden for dem. Han går ind i det billede og bruger det billede, når han gør sin tegn. Noget andet, der er interessant at lægge mærke til, det er de her kar, de her seks kar, der har stået med alt det her vand i. Det er nævnt også specifikt i teksten, at det skulle bruges til, ifølge jødernes regler om renselse. Det vil sige, at de har været et udtryk for menneskers urenhed. De har også været et udtryk for loven, for et udtryk for det, man skulle opfylde for at kunne være sammen, for at kunne være en god jøde og for at kunne være sammen med Gud, skulle man opfylde de her love og regler. Der var blandt andet nogle regler om renselse, når man skulle mødes og spise, og det var altså det, som det her vand skulle bruges til. Så karne er remedier, som egentlig repræsenterer loven, repræsenterer det, som mennesker skal opfylde for at kunne være sammen med Gud. Nu bruger Jesus karrene som remedier. Remedier til at vise, at der er en ny begyndelse nu. Den nye pagt går i gang. Den nye pagt, hvor ikke længere det handler om, at jeg skal rense mig i vand for at være sammen med Gud, men hvor Kristus har renset mig ved sin død på korset. Igen, Jesus går ind og bruger noget, som allerede er der, og peger dermed hen på, at det nye pagt, den er i gang nu. Den er indtrådt. Der er sket noget nyt. Messias er kommet. Og det beviser også, at det, som Messias han gør, det er endnu bedre. For den vin, som kommer ud af de her renselseskar, den er ikke bare god, den er rigtig god. Den er nok sådan en
vin fra Sydfrankrig og Amarone-druer og så videre. Jeg har ikke så meget forstand på det der. Det har været rigtig god vin. Og det har været bedre end forventet. Det har været bedre end forventet. Vinen er god, ligesom nåden i Kristus, den er god. Ja, ligesom den overgår vores forventninger. Den overgår det, som vi kunne forvente os fra Jesus. Den får os ikke bare sådan lige igennem skærene, han har sagt, og får skabt en vej, sådan lige en smal sti mellem os og Gud. Nej, nåden i Kristus, den er så bred, at jeg kan leve hele mit liv på den, og jeg kan falde i synd på den igen og igen og få tilgivelse. Vejen til Gud er bred. Nådens vej er bred. Vinen er bedre end det, der er bedre end forventet. Nåden kan mere, gør mere, end vi kunne forvente, end vi kunne kræve. Der står i Johannes 1:17, loven blev givet ved Moses, nåden og sandheden kom med Jesus Kristus. Jesus, han overgår på mange måder Moses og loven og hele den gamle pagt. Okay, til sammen så viser alt det her os noget om, hvem er det Jesus, han er. Det viser noget om hans herlighed, om hans storhed, om hans grænsebrydende natur, hans herlighed. Det viser noget om hans guddommelighed. Det, han gør, det er overnaturligt, det er overmenneskeligt, det er guddommeligt. Noget, han kan gøre, fordi han er Guds søn. Og så viser det, at han er troværdig. Han er værdig at tro på. Og ser vi på det sidste vers i beretningen her i vers 11, der står der, at disciplene, de troede på ham. Og det hænger godt sammen med det her formål, vi læste til at starte med fra 20:31, at det er skrevet for, at de skal tro, at Jesus er Kristus, Guds søn. Jeg tænker, at disciplene, de har jo troet Jesus allerede. De har i hvert fald fulgt ham. De har været sådan mere end almindeligt interesseret i, hvem er det, han er. Alligevel siger Johannes, at disciplene, de kom til tro her. Troen, den vokser måske, eller bekræftes mere og mere. Gradvis, så bliver det også mere og mere, han har sagt, at tro på. Fordi Jesus viser gradvist i glemt mere og mere af, hvem han er. På mange måder, så synes jeg også, det er kendetegnende for troen i mit eget liv. Den vokser også, når jeg engang imellem ser de her glimt af, hvem er det, Jesus er. Og jeg har brug for dem. Jeg har brug for at have noget, at min tro bliver klynget op på. Om det er ved, at der sker et under, noget jeg ikke lige havde forventet at se. Om det er ved, at jeg hører om ham i hans ord. Der er forskellige måder, min tro får noget at blive mere grundfæstet, at jeg får noget at leve af. Den vokser lige så stille. Sådan har det også været for disciplene. De har set gradvist mere og mere af, hvem Jesus han er. Og så er det Jesus, de tror på. Det er ikke underet. Det er ikke, sådan, at det var det, der var fantastisk. De troen retter sig mod Jesus, ham der gør underet. Det bliver netop et tegn, der leder til tro. Tegnet viser, hvem det er, han er. Og så kan jeg undre mig over, hvorfor står der ikke, at der var flere, der blev kristne? Altså, vi ved i hvert fald, at tjenerne og skafferen har også været involveret i det her. Hvorfor blev de ikke også overvældet af det her? Ser, hvem det er, Jesus han er, når han gør det her tegn. Jesu Messias identitet, den bliver afsløret gradvist. Måske har de senere tænkt tilbage på det her, tænkt, når det var egentlig det, var det der skete dengang ved brylluppet i Kana, da Jesus, de hører Jesus forkynde senere måske, eller hører andre fortælle om ham.
Jesu Messias identitet, den afsløres gradvist. Så det er altså noget af det, som de her tegn, de viser os, tegnene, som skal lede os til tro. Når vi så forholder os til det i dag, så kan vi spørge os selv, hvad betyder de her tegn i Johannes evangeliet for os i dag, og sådan i Bibelen i det hele taget? Hvad betyder det for os? Og jeg kan også spørge mig selv, sker det også under gerninger, tegnhandlinger, sker det også i dag? Til det første. Tegnene i Johannes evangeliet, de skal selvfølgelig sige det samme til os, som de skulle til Johannes' første læsere. De skal lede os til tro. Når Jesus han udfører de her overnaturlige handlinger, så må vi forholde os til ham. Ligesom disciplen måtte forholde sig til, hvad er det, der sker, når han gør de her tegn og under. For dem, som ikke tror på, at Bibelen er sand, der vil man bortforklare det her og sige, det er skrøner og historie osv. Men tager vi Bibelen for gode varer, så må vi altså forholde os til de her overnaturlige handlinger. Så må vi spørge os selv, hvad betyder det for mit syn på Jesus, at han kan gøre de her tegn, gøre de her under? Hvad siger det om Jesus? Hvad tegner det af Kristus-profilen? Hvis det her det er mere end gode historier, historier, som vi måske har hørt flere gange, hvad vil vi så stille op med dem? Vores tro skal have noget at leve af. Tegnene skal give vores tro noget at leve af. Og det sker, når Kristus bliver åbenbaret for os. Vi ser, at Kristus er Guds søn. Kristus er Messias. At han er trådt ind på scenen. At det er ham, vi skal tro på. Og det er ham, vi skal opbygge en relation til. Det er ham, der viser os, hvem han er. Så vi skal også ledes til tro og styrkes i tro. Og forholde os konkret til de her tegn. Hvad betyder det for vores forståelse af Jesus? Til det andet, det her med, om der også sker tegn eller under i dag. Så ja, det gør der. Palle han sagde til indledning, så oplever vi de små under kunne stå op til en dejlig dag som i dag. Og vi oplever også de store under. Oplever, at mennesker bliver helbredt. Oplever, at ting lægger sig til rette på en måde, hvor vi kan se, at der har været noget større bag det her, end lige vores eget held eller vores egen fornuft. Jesus han gør stadig under, og underne skal stadig vise os, hvem han er. Og måske har du selv oplevet nogle af de her under, eller hørt beretninger fra mennesker, der kan fortælle om under. Vi må også stadig bede Jesus om at gribe ind. Ligesom Maria må vi lægge vores udfordringer, vores problemstillinger frem for Jesus. Og sige, jeg ved ikke, jeg skal stille op med det her. Men Jesus, vil du gribe ind her? Vil du gøre noget? Vi må bede Jesus gøre under i vores liv. Det skal vi ikke være bange for. Jesus ønsker stadig at handle og hjælpe os og give os tegn til tro. De tegn, Jesus gør i dag, de har ikke sådan samme, hvad skal man sige, åbenbaringskarakter, som de tegn, vi læser om i Bibelen. Jesus, han er ikke på jorden fysisk og går blandt os, så vi kan se ham og mærke ham som en fysisk krop. Så tegnene har ikke samme åbenbaringskarakter. Altså, de skal ikke længere afsløre, hvem er det, han er, sådan for første gang, at nu han trådt ind på scenen. Jesus er trådt ind på scenen. Det er det, som Bibelen vidner for os om. Men det kan stadig være tegn, som får mennesker til at omvende sig, eller bekræfter troen hos os. Men Jesus viser ikke sider af sig selv, som vi ikke allerede kender fra de vidnesbyrd, vi har om ham i Bibelen. Til sidst. Johannes evangeliet er sådan mere overordnet. Det her formål, som vi startede med, at det skal skabe tro hos os.
det er stadig relevant. Johannes taler også ind i vores tid i dag. Troen, den har lige så udfordrende vilkår i dag, som den havde dengang. Da Jesus træder ind på scenen og afslører, at han er Messias, der skal han skabe troen ud fra et helt nyt grundlag. Han skal vise, nu er han kommet, nu er Messias kommet. Han skal vise, hvad tro er i den nye pagt. Vi lever i den nye pagt, men tro er stadig en udfordring. Modstanden mod Gud er stadig i os. Vi har stadig brug for tegn, der viser os, at at Jesus er Guds søn, at Jesus er større end os. Jeg mærker i mig selv, at troen udfordres hele tiden. Jeg ser det i relationer omkring mig. Jeg ser også, at det bliver så udfordret, at den forsvinder. Troen er udfordret, og troen har brug for noget at leve af, brug for tegn på, at ham vi tror på, han er Kristus. Derfor må vi lytte til Johannes og de andre bibelske forfattere. Vi må lytte til dem, fordi det de fortæller, det kan vi ikke sige os selv. De fortæller os om en verden, som er overnaturlig, er guddommelig, ligger uden for os selv. De formidler evangeliet. De gør, som det står i Johannes 1:14, ordet blev kød og tog bolig blandt os, og vi så hans herlighed, en herlighed, som den enbårne har den fra faderen, fuld af nåde og sandhed. De maler Kristus for vores øjne. Lad os takke for det. Jesus, tak for, at du er kommet til vores verden. Tak, at du er trådt ind på verdensscenen. Tak, at du er en del af den verden og det liv, vi lever. Tak, at du har været det altid. Tak, at du viste det synligt, da du gik her på jorden. Og tak, at du stadig går blandt os. Vil du hjælpe os til at tro det og tro på dig? Giv os de tegn, hints, små markeringer af og store af, at du er Messias, at du er Guds søn, at du er ham, som baner vej mellem os og Gud. At du er ham, som er udtryk for Guds kærlighed til os. Hjælp os til at tage imod og styrk vores tro, når den bliver svag, når den bliver udfordret. Jesus, vis dig selv for os. Mal dig for vores øjne. Amen.